Hej YouTube, her i Top Delirious igen. Jeg har vist mit fyrværkeri en gang, men jeg har købt en lille smule mere, så jeg tænkte, hvad jeg smukker lige op med det. Jeg også lige, så jeg kan få min egen stemme på, da jeg hørte nogen gerne høre den. Fair nok. Det nye jeg har købt, det er 2 Japan batterier. Banzai 3 og Banzai 4. Jeg havde Banzai 4 sidste år, den er rigtig flot. Der er kun 16 skud, 18 skud undskyld, men det er store flotte guldbuketter, der er langsomt dalende, så det er helt klart de flotteste batterier til den pris. Der var 2 stykker for 200, normalt koster de 149 kroner stykket. Så det er jeg meget tilfreds med, at de skulle rigtig flotte. Så har jeg 2 jubilæumsbatterier på 50 skud hver. Det er bekåret i Danmark som de flotteste batterier til den pris. Det koster 99 kroner stykket. Det er et rigtig godt køb. Og så har jeg nogle crackling boards, der tænker jeg bare for sjov. Jeg mixer hele lortet op, og så laver jeg en stor kasse, hvor hele lortet springer sammen med nogle jumping jacks. Det ser fedt ud, når hele lortet springer sammen. Og så har jeg mit ProLine 4 batteri. Det koster 600 kroner. Det er 40 skud i en kaliber af 30 mm. Det er det største lovlige i Danmark. Så det er helt klart det store kl. 12 batteri. Så har jeg nogle batterier for et batterisortiment, der også er Powerline. Der er et 25 skuds, et 25, 30 og 10 skuds, og så et Aquila batteri fra til Hansen. Og så en The Moon Fontaine, den er sgu bare flot, har I set den. Og så har jeg en masse blandet bomberør. Der er nogle fra Bauhaus, Bilka, AFAC, og altså igen, jeg har fået nogle, har prøvet de fleste af dem, som jeg nok kan se på min profil. De dårligste jeg nogensinde har set, det er faktisk ProLine, de er sindssygt dårlige, altså det er halvdelen med fuser, det lad være med at købe det er noget lort. Skal en mest overraskelse over, det er faktisk Bilkas Night Flash. Det er virkelig nogle kæmpe buketter, de kommer ud med, de springer ud med. Det er næsten kusanbum, det er imponerende. Helt klart vil købe værd, så hvis jeg overvejer at købe nogle bomberør, så køb en Bilka, der er 4 stykker for 100 kroner. Skide godt. Og selvfølgelig også AFAX bomberør her, 10 for 100 kroner. Der er 5 i rød og grøn og 5 i guld. Skide godt, rigtig god kvalitet. Og så er der nogle raketter. Raketter de tager for lang tid til at finde af. Jeg skal kunne drikke mig stiv i mellemtiden, så 2 4 tommers, rigtig flotte. Noget fra ProLine sortiment, de 2. De raketter her. Og så er der 2 tilbage, ringbomber. I kan som I se, har jeg testet 2. Og så er jeg 2 Witch Eye for Bilket, som også er rigtig flotte. Ja, altså igen, det er jo ikke så meget, men jeg kan godt lide det lidt større, det er lidt bedre, det er lidt pænere, men så helt klart anbefaler jeg køber fra Aalborg. De har flotte Aalborg, og så hedder det Bilka. Til Hansen, det har jeg prøvet før, det deres batterier er sgu ikke særlig flotte. Det kan godt være, nogle er billige og sådan noget, men effekterne er meget undervurderet. Altså, det kan godt være, som de der Japan-batterier, hvor skuddene er, der er ikke så mange skud i dem, til gengæld så er det nogle store, flotte, avancerede farver. Altså, Banzai 3, der har jeg læst, det skulle være blå farve, som en af de mest sjældne. Rigtig flot til den pris. Så yes, det var mit fyrværkeri, og jeg håber, I følger med ind på Top Delirious. Rate me og subscribe me. Ja, vi ses igen, altså. Og hvis I ikke kører med for mig i nytår, så ses vi næste nytår. Jeg er stor fan af fyrværkeri. Ha' en god aften, drenge, og god jul og godt nytår. Split